Sætter i denne her uge fokus på forskning. Syddansk Universitet satser netop i de her år på forskning i nye teknologier. Det er for eksempel robotter, automatisering og det at få maskiner og computere til at arbejde bedre sammen. Universitetet har for nylig sat 100 millioner kroner ekstra af til at forske i fremtidens elektronik. På Mads Clausen Instituttet opfinder de nemlig nye systemer til at indrette fremtidens fabrikker, og det kommer også de små virksomheder i vores del af landet til gavn. På SDU i Sønderborg bliver der forsket i den allernyeste teknologi. Her har Ali Ahmad Malik bygget en del af en fabrik. Indtil nu er den kun som en computermodel. Men det er også smart, for man kan lave den om mange gange, inden fabrikken bygges i virkeligheden. So they can save a lot of time by doing using these kind of technologies. Ali har været 4,5 år i Danmark og kommer fra Pakistan. Med 3D-brillerne på kan han arbejde i et virtuelt rum. I can move objects. Når fabrikken er bygget i virkeligheden, kan systemet få data fra produktionen, og man kan blive ved med at lave forbedringer. We are developing it for the development of companies so that they can come to us and we can tell them how these technologies can be used. Mads Clausens Instituttet i Sønderborg har 380 studerende og har 40 forskere ansat. Vores opgave det er at som forskere at sige, hvordan kan vi sikre at få mere produktion tilbage til Danmark, eller også beholde produktion i Danmark. På SDU i Sønderborg er der fokus på elektronik, nye materialer, nanoteknologi og mechatronics. Det kommer en ny udfordring faktisk. Altså fordi nu snakker vi mere og mere om computere, som snakker med maskinerne. Et af forsøgene på Mechatronics-laboratoriet er denne havnekran. Uden computerhjælp er den meget svær at styre. Hvis man så tænder for hjælpesystemet, så går computeren ind selv og stabiliserer kranen. Se, du gør det meget bedre pludselig. Ja. Bare fordi det er en computer-algoritme, der er på dig. Det er meningen, at også små og mellemstore virksomheder får gavn af forskningen. Vi kan trække dem ind her, hvor vi så kan i sådan et laboratorium kan bygge deres fabrik op og diskutere undervejs med dem, hvordan man gør det. Så kalder vi også det den smarte fabrik. Og det betyder egentlig automation og digitalisering, hvordan vi kan gøre det. Så det er meget med også at lave automation, ikke fuldautomatisk produktion, men også automation sammen med mennesker. Fordi vi ved nogle ting om, hvordan man kan gøre det, men vi ved ikke alt. Så det er sammen med virksomhederne, at vi får lavet en rigtig god løsning. Det er dem, der har behovet, ikke? Og så kan vi sige velkommen til dig, Per Lachenmeier. Hvorfor er det, vi skal have sådan et universitet her? Det er fordi, det giver os rigtig mange muligheder for at få nye medarbejdere, som vi har rigtig meget brug for i Sønderborg, blandt andet. Dit firma med 4 ansatte er jo nogle af dem, der bruger universitetet. Hvad er det, I bruger dem til? Vi bruger dem til at få praktikforløb og få hjulpet os i gang med at få lavet markedsundersøgelser og få ny inspiration til vores produkter. Men de giver jer vel også noget mere end det? Altså, hvad er det, de giver jer? Jamen, de giver os en masse liv, og vi får jo noget mulighed for, at når de har været i praktik og lavet opgaver for os, at vi kan ansætte dem bagefter og dermed fastholde gode medarbejdere i Sønderborg og i Syddanmark. Og for at forstå, hvad det er, I laver i jeres firma, så prøv lige at fortælle mig og seerne, hvad det er. Ja, vi laver robotceller, der gør det enkelt for vores virksomheder at komme i gang med robotautomation. For eksempel Egernsund Maskinfabrik brugte før, de købte en robotcelle ved os, 16 timer om dagen på at lave eller at føde rør ind ud af en maskine. Nu bruger de 1 time om dagen, og det må man jo sige er meget effektivt og gør det nemt for dem. Og i den her sammenhæng, hvad får I så ud af, at universitetet ligger så tæt på jer, altså nærmest lige i baghaven? Jamen det gør jo, at vi får et rigtig godt forhold til den, og vi arbejder meget tæt sammen med den, med Arne Bilberg, som lige har været på. Jamen vi har et rigtig godt forhold, og hver gang vi skal bruge en ingeniør, så kan vi ringe over til dem og sige, jamen hvad skal vi bruge, og diskutere det lidt, og så får vi noget tilbage, som vi så kan bruge i vores små virksomheder. Så det vil sige, at I får rigtig meget, men er det så gratis? Altså giver du dem noget tilbage? Jamen jeg tror de får også et indspark i, hvordan man gør tingene i små virksomheder, og vi har også store virksomheder. Selv Industrigruppen i Sønderborg har jo som mantra, at vi skal have alle i praktik, for det får vi bedre ingeniører og bedre studerende ud af. Per Lachenmeier, hvad vil det betyde for dit firma, hvis du ikke havde det her samarbejde med SDU? Så vil det tage meget længere tid at komme i gang, og vi vil få svære ved det. Og jeg får jo en masse sparring med Arne og hans kollegaer, så det gør, at vi får en helt anden mulighed for at få tingene til at køre hurtigere. Og det er meget vigtigt nu om dagen.
Og det sagde Per Lachenmeier, tak fordi du kom. I alt er der 174 medarbejdere på SDU i Sønderborg og 1.283 studerende, og de tal stiger, når en ny tilbygning giver plads til flere elektronikingeniører næste år.